Det er Stine og Tobias. Vi har samfundsfag, og vi skal kigge lidt på figur 6.13. Og den hedder altså, hvor stor betydning har investeringer i det danske uddannelsessystem. Og man har spurgt en helt speciel gruppe til råds. Man har nemlig spurgt 123 topledere i det danske samfund, hvorvidt der skal investeres i det danske uddannelsessystem. Vi kan altså se her i procenterne, at 47% af de her ledere tillægger det stor betydning. 50% tillægger det altafgørende betydning. Og så har vi sammenlagt 3%, som er hverken eller, lille betydning eller ved ikke. Det man kan se af den her figur, det er selvfølgelig, at man kan se, at de her topledere, erhvervsledere, helt klart mener, at der burde skydes penge ind i det danske uddannelsessystem. Og det kan der være flere grunde til. En grund kunne være, at det vil have betydning for Danmarks konkurrenceevne. Men i forhold til hvis vi kigger på smart vækst, så stjæler vi lige lidt fra den her figur herovre. Så kan vi se, at humankapitalen i Danmark, og det vil altså sige uddannelsesniveauet i befolkningen, den ligger på 1 på en skala fra 1 til 7. Det er altså det dårligste overhovedet i den her undersøgelse. Så en anden grund til, at man ønsker at skyde penge i uddannelsessystemet, det kan være for at hæve humankapitalen, således at vi får i Danmark et højere smart vækstpotentiale.